affald, rent drikkevand, spildevand. Hos Thy Forsyning sørger vi for stabil og bæredygtig forsyning til vores forbrugere. I en foranderlig verden er det vigtigt, at vi er omstillingsparate og på forkant med den grønne omstilling, som påvirker os alle. Vi må og kan ikke stå stille. Derfor har vi konstant fokus på optimering af drift og igangsætter løbende relevante tiltag, uden at vi går på kompromis med sundheds- og miljømæssig kvalitet. Tiltag, som er afgørende for vores forsyningssikkerhed og som sikrer rent drikkevand og miljø, også for de næste generationer. Vi takker vores samarbejdspartnere. Sammen kan vi gøre en forskel. www.thyforsyning.dk